Så er vi i gang med den her lygtepumpe fra T. Hansen med et 7-polet stik her, som jeg her har skilt ad, fordi jeg vil lige se, hvor mange ledninger de havde i det her stik, og hvordan de var koblet ind i stikket. Og der er 6 ledninger, og de 6 ledninger, det burde være nok til, at den lige nøjagtigt kan kobles efter lovens forskrifter. Men når man så kigger på den og har vendt den om her på bagsiden her, den her ledning, der går her fra den ene lygte til den anden lygte, den hang simpelthen bare ned og dinglede og hænglede frit hernede, så den vil bare ligge sådan og koble rundt. Så den har jeg nu sat fast her med en strips med mellemrum hele vejen hen til lygten, så den ikke kan ligge og dingle rundt. Samtidig, når man har monteret lygten, så har man sat lygten fast på den her måde, hvor man bare har skruet en møtrik ned igennem sådan et stort langhul, og man har faktisk næsten pløjet møtrikken helt igennem plastikken, så hvis at lygtepumpen sidder og rasler lidt, ja, så kan lygten jo faktisk falde af. I stedet for, hvis man havde forsøgt at gøre lidt kvalitet ud af det, så havde man sat en lidt større skive på her, hele vejen rundt, så den kunne trykke på et større stykke, og så kunne man eventuelt have sat, for at gøre det rigtig lækkert, kunne man have sat en selvlåsende møtrik, og så kunne lygten ikke falde af. Og hvis vi så vender den her om, og kigger på den herinde i lygten, så kan man se, at de har faktisk trukket ledningen ind her. Hernede, der er lygten, den er kun lige nøjagtigt trukket ind i lygten, og de har ikke givet at sætte en gummigennemføring på her, så der kommer vand ind i lygten. Det er sjusk til Hansen. Så har man gjort det, at man har trukket den op lige bag om pæren her, og fordi den er så kort her, jamen, så alt det her isolering på ledningerne her, det sidder og gnider op af den kombinerede baglygte og stoplygtepære. Og hvis man så skal ud og køre en længere tur med en cykel bagpå og den her lygtepumpe monteret, så vil varmen fra pæren her, den vil så sidde og gnide op og ned af isoleringen på de her ledninger. Og det vil så kunne resultere i, at isoleringen smelter, og det kan så også resultere i en kortslutning inde i lygten. I bedste fald, så kan man sige, så springer der en sikring, og så er det. Men i værste fald, så kan man også risikere, at hvis kortslutningen er så stor, at så kan der gå ild i det, og så kan der jo straks ske andre mærkelige, sjove ting. Så det der med kvalitet fra T. Hansen på deres race-produkt, der må jeg sige, der er lidt langt igen. Der må de altså lige... Det er om igen til Hansen. Det er noget sjusk. Det er det. Virkelig meget sjusk. Tak for i dag.